af Louise Brotrejen Jensen og Tina Valentin Beach. Video, de har arbejdet utrætteligt i flere dage. Tilbragt 8 timer i små mudrede områder for at kunne fragte røde borger videre til næste mand på en lang række. Alt sammen som led i en redningsaktion, der nu bliver hyldet over hele verden. Evakueringen af de 12 thailandske fodbolddrenge og deres træner, som indtil i går sad indespærret flere kilometer inde i grottesystemet Tham Luang i det nordlige Thailand. Drenge fanget i grotte, 12 fodbolddrenge og deres træner er fanget i en 10 km dyb grotte i Thailand. Det tema læs også. Alle 12 drenge og deres træner er nu reddet ud af grotten. Tham Luang 19 dykkere, både internationale og thailandske, har assisteret i den 3 dage lange indsats, der i går nåede sin afslutning, da alle drenge, trænere og dykkere igen var sikkert ude af grotten. Og den thailandske eliteenhed, Thai Navy SEAL, har offentliggjort en video af deres risikofyldte aktion, hvor de blandt andet skulle fragte drengene gennem snævre passager i grotten, kun knap en halv meter brede. Punktum. Vi vil aldrig glemme de 18 dage, hvor hele verden fandt sammen i grotten Tham Luang. En redningsaktion, verden aldrig vil glemme, skriver de blandt andet. Drengene vil godt helbrede, de dag blev også billeder af drengene offentliggjort. Billederne viser fodboldholdet Wild Boars Lies Å fint på rædder række liggende på hospitalet Chiang Rai Prasyanukroh i Chiang Rai. De ført helt hvide hospitalskitler med ansigtsmasker, nogle liggende, nogle siddende og så lige et par enkelte, der løfter armen og lader to fingre danne V som et sejrstegn. Og drengene og deres træner er stærke, både i hovedet og i hjertet, lyder det fra direktør for hospitalet, Chiwet Tanapa i sag tidligere i dag. Efter 3 dages intens langt redningsarbejde er alle blevet reddet ud og er nu på hospitalet i Chiang Rai, hvor de er blevet indlagt og er i karantæne. Vi holder dem ikke ansvarlige for det her. De er børn, som har opført sig som børn. Det var et uheld. 3 af dem har pådraget sig mindre lungeinfektioner efter at have tilbragt 17 dage på en lille forhøjning, kilometer inde i det mørke grottesystem. Generelt er de dog ved godt helbred, selvom de har tabt sig flere kilo, oplyser lægerne på hospitalet og fortæller, at de fleste af drengene igen er begyndt at spise normalt. Redningsmissionen blev fremskyndet til en eliteenhed på 19 dykkere og stod bag den risikofyldte redningsmission at redde de 12 drenge og deres træner de knap 3,5 km ud af grotten. Drengene blev iført luftcylinder og blev blandt andet fragtet på Røde Borg undervejs, hvor der ikke var vand. Ifølge redningschefen Narung Sako Sutana Korn blev redningsarbejdet fremskyndet, fordi der var tegn på iltmangel i grotten, ligesom redningsholdet forventede store mængder regn, der muligt kunne hæve vandstanden. Læs også, leder af redningsarbejde i Thailand, vi overvejer at lade forældre besøge drengene på hospitalet tidligt søndag morgen dansk tid begyndte redningsarbejdet, hvor de første 4 drenge kom ud. De næste 4 blev reddet ud mandag og i går eftermiddag omkring kl. 15 var alle ude af grotten. Drengene blev umiddelbart efter de kom ud af grotten fløjet til hospitalet i Chiang Rai. Først i dag har de drenge, der blev reddet ud søndag, haft mulighed for at møde deres forældre. De skal dog stadig holde fysisk afstand og være iført beskyttelsesdragt på grund af risiko for infektion. De andre må indtil videre se deres familier gennem et glasvindue. Ingen bliver holdt ansvarlig. Gruppen gik på opdagelse i grotten efter en fodboldtræning den 23. juni og blev fanget, da indgangen blev oversvømmet på grund af store mængder regn. Narung Sako Sutana Korn, der er leder af redningsarbejdet, har understreget,
at der er tale om et uheld, og at ingen bærer ansvaret. Punktum. Vi holder dem ikke ansvarlige for det her. De er børn, som har opført sig som børn. Det var et uheld, siger han ifølge nyhedsbyrået Reuters.